kommer ud. Hvad så? Det er godt. Vil have en ølbånd til dig? Så står der nogle piger, der gerne vil. Nå, jeg går lige forbi. Er det til mig? Og jeg har tegnet fra børnehave. Det gælder ikke. Det gælder ikke. Ja, det er der fra det. Så er det en computer, der er flere tegninger. Den der synk i der. Ej, hvorfor var jeg så langsom? Kæft, hvor er det overvarmt, det der. 4 liter i lige hold. Ja, du kan åbne den der hånd, hvor jeg kan øve sig i 3 år. Hvad? Niklas tror bare det. Jeg kan prøve dig, det er der er der. Ja, det var en helt rigtig adtræk med. Vi tog bare lige nu, men det blev. Ja. Også flere. Så har vi en lille pianist, jeg har fået derovre. Jamen, hun lever så også hjemme tæt på navnet. Ja, vi skal ikke til at undervise. Ja.
var der... Nå, den er varm. Kan I lige kigge herover, I to? Så skal man lige have. Luna. Hej, hej. Hvis ikke man vil høre, så Nå, Markus. Så kommer det, du har ventet på hele dagen. At vi skal høre på borgerlige ord. Hvad gør det ikke det? Nej. Mor og mig, vi har lige lidt, vi vil sige til dig i dagens anledning. Det er jo ikke til at forstå, at det er 3 år siden, at du forlod Brøndum skole, og nu står her med hugen. Det har været 3 hårde år. Der er virkelig blevet knoklet for at komme hertil.
Både på rustik og på McDonald's. Og så er der også blevet tid til lidt skole indimellem. I har måske nok tænkt nogle gange, at den der fordeling kunne have været anderledes. Men du har jo haft dit at passe. Vi har nok begge to forgæves kæmpet lidt med at få dig op i skole efter en weekend på rustik og en mandag aften på McDonald's. Og jeg ved ikke, hvad du har haft tirsdag morgen, men der er i hvert fald, der har du måske fået det til at gå op med din fraværsprocent, så du ligesom kunne balancere det. Der var 5 minutter, ja. Det blev der i hvert fald. Ja. Men du har haft en fantastisk tid. Og nu har du hugen på, og det er dejligt. Du har jo altid, helt siden du var meget lille, fuldstændig vidst, hvad du ville, sådan forstået på den måde, at måske nogle af dine søskende kan tænke meget over tingene, og måske det ene, og måske det andet. Det kan godt være, at du gør det, men du tager en beslutning, og så er det sådan, det er, og så kan det ikke diskuteres bagefter. Og det er en god egenskab at have. Der står du ved, hvad du vil, og så er det sådan set ligegyldigt, hvad alle andre de vil. Fordi hvis du har bestemt, at du vil den vej, så er det det, du gør. Og derfor er jeg også sikker på, uanset hvad der bringer, hvad du skal her bagefter, så er det ikke det, alle de andre gør, eller der, hvor alle de andre tager hen. Du mærker lidt efter og tænker, hvad har jeg selv lyst til? Og så bliver det sådan. Og det er sådan set rigtig sundt, lige at kan gøre det på den måde. Der var sådan en flise, jeg er nødt til lige at have teksten frem her, der var sådan en flise nede på Rybens, som hver årgang får sådan en flise sat op. Og på den, der står for studenterårgang 2025, der står der, vi satte standarden, drak byen tør og festede hårdere end alle dem før. Jeg ved ikke, om det er dig, der har formuleret det, eller har været model for det, men du har i hvert fald ligesom, du har i hvert fald været der og haft 3 gode år, og det har været godt, og man kan sige, du har virkelig nyt det sociale fællesskab, men du er også og har altid været en rigtig god kammerat. Helt siden du gik i folkeskolen, var i helt små klasser, der var du en, som var en god kammerat. Der var rigtig mange, der gerne ville være sammen med dig, fordi du var en god kammerat. Og de kunne gøre alt muligt andet rundt om dig. Du hvilede bare i dig selv, og kunne sagtens finde ud af det. Men de andre vil gerne være sammen med dig, og det vil de stadigvæk. Og det er fordi, du er en god kammerat. Og det er sådan set en helt vildt vigtig egenskab. Det er langt vigtigere end høj karakter, kan vi så ligesom blive enige om nu. Ikke også? Og det er jo... det mener jeg faktisk helt ærligt, fordi at de der karakterer her, det er jo kun lige nu, man husker på det. Men det med at være en god kammerat, det er vigtigt hele livet. Jeg kan huske... Jesper Høj, han sad og sagde til dig, da jeg var med jer og fodbolddrengene ned og se en Champions League-kamp ned på home run. Så ruskede han lidt i dig, fordi han synes måske, at du lige havde arbejdet lidt for meget, i stedet for at være sammen med de kammerater. Så sagde han, prøv lige at kigge her, Markus. De her kammerater her, dem har du også som 30 år, hvis I behandler hinanden ordentligt. Og det er det, der sker, når man er en god kammerat. Og det er du, og det skal du bare holde fast i, fordi så kommer man langt her i livet. Så nu venter der 3 uger. 3 hårde uger oven på 3 hårde år. Nu er det ikke arbejde på... nu skal du på rustik på en anden måde, end at skal være runner. Men nyde tingene og feste. Og det skal du også nyde, fordi den tid, den kommer heller ikke igen. Det er nu, I er studenter, og det er nu, I kan hygge jer. Og lige pludselig bliver det hverdag, så skal der bare køres nogle timer af ude på McDonald's, så der kan tjene nogle penge til at betale de der 3 uger, eller hvad der nu skal ske i fremtiden. Men jeg er sikker på, at uanset hvad det dit liv måtte bringe efter McDonald's, så er det noget, du har tænkt over, noget, der bliver det rigtige for dig. Og vi skal nok støtte dig, ligesom vi altid gør. Så tillykke med ugen, og giv den nu gas i de næste 3 uger.
Og skriv lige, hvis ikke du kommer hjem. Så det ved du godt. Skål! Skål! Tale for den sidste. En rørtale for den sidste. Og der er blevet taget mange gode billeder. Jeg har set dem alle sammen. Bruge dem alle sammen, synes jeg. Men jeg tænker, at det er måske bedst at lade være. Jamen det jeg tror for alles bedste, eller i hvert fald for dit, at det er bedst at lade være. Far han snakker meget om det her med at gå i byen og alt sådan noget. Og det forstår man egentlig også godt, for du har lidt, der skal leves op til. Men jeg så en video for et par uger siden, måneder siden, om hvor jeg faktisk sådan tænkte, nej, jeg er fandme stolt. Og det var en, til dem af der ved det, så blev der afgjort, sådan der blev uddelt nogle trofæer til, hvem var bedst på overgangen til dit og dat. Og for at vinde årets byråd, der var 3 nomineret, og der skulle man op, og man skulle løbe ned, så skulle man drikke en øl hurtigt, og så 10 omgange rundt om sig selv, og så løbe tilbage igen. Og så lave dansen på scenen. På en glidebane. Ind midt igennem alle, der også gik på det her gymnasium. Og Markus, for det første, du går hurtigt til at drikke en øl. Det er en ting. En anden ting, det er, at du er hurtigt som at dreje 10 gange. Du får faktisk drejet så hurtigt rundt om dig selv, at du er hurtigere om at dreje 10 gange, inden du næste har bundet sin øl. Og så falder du så voldsomt på vej tilbage, at du tager i hvert fald en 3-4 gymnasiepiger og 10 stole. Men er over igen i samme bevægelse. Over så laver dansemove og vinder den her. Der var jeg stolt. Det er godt klaret. Det er der ikke mange, der kan. Men alligevel så lykkedes det på en eller anden måde. Der har været rigtig mange gode, og også minder, jeg helt sikkert ikke kan huske igennem rustiktiden. Fordi det er jo det eneste sted, man gider være. Men så igen, som var han også stod og sagde her til sidst, der var 3 versioner af at gå til eksamen. Der var Sarah, som måske var meget opmærksom. Så var der mig, og jeg var sådan lidt en blanding. Og så var der dig, der i hvert fald var til eksamen. Og det er jo også godt nok. Altså, så længe man kommer igennem, så er det jo fint. Jeg blev ikke spurgt dagen inden jeg skulle op, om jeg havde styr på min præsentation. Og det kunne jeg høre, det blev du lidt irriteret spurgt om flere gange i løbet af i går. Men du blev spurgt. Det gør jeg ikke. Og det er vigtigt lige nu. Rigtig vigtigt. Men der er travlt på både Mac'en og på det ene og det andet, og det er, jeg forstår det godt, og jeg kan også køre i løbet af det. Nogle af dagene kan jeg også køre i løbet af næste uge, hvis nu du ikke gider at høre på hvor har du været, hvad har du lavet, hvad skal der ske, hvad med i morgen, og hvad med, hvor du sover i nat, og hvordan var det lige i går, og hvem var du hos, og hvem var egentlig også med, og hvordan var det nu lige, og det kan vi også godt. Ved du, når du kommer hjem i morgen, og spiser du aftensmad derhjemme? Ja, hvad kan du tænke dig at spise i morgen? Der er mange spørgsmål, sådan, når man nu bliver hentet. Det er vi flere, der godt kender, så vi er også flere, der godt kan køre her. Men tillykke med bugen. Vi elsker også jer. Det er også. Det handler ikke om jer. Tak for alt dit liv. Yes, det er rigtig godt. Så længe det varer. Men tillykke. Og jeg er sikker på, at det nok skal blive fejret. Husk nu, ugen den ikke skal være tid, når du er færdig. Nej, det håber jeg ikke, den er. Det er der, der er på forsikring, så jeg kun lidt har du alligevel der. Men tillykke og skål for en god aften. Så synger du den sang der nu? Jeg kan høre den. Han synes, den er rigtig god. Ja, i hvert fald. Nej, der er jo ikke flere røde hure til at bakke mig op. Nej, der er ikke noget. Vil du bakke sådan en lidt til?